Nu er Enhedslisten færdig med at lave finanslov sammen med en masse andre partier, og der er blevet rykket rundt på milliarder, når det kommer til grøn omstilling og de store velfærdsområder. Der er et lille hjørne af det, som står mit hjerte særligt nær. Det er det, vi skal nu i gang med at lave for voldsramte kvinder og for nogle af de mest udsatte grupper i vores samfund. Vi sørgede for, at der kom penge til kvindekrisecentrene, sådan så man ikke skal banke på døren, hvis man er voldsramt og så bliver afvist. At der er psykologhjælp, og der er rådgivning i det hele taget til familier, som er ramt af vold i hjemmet. Og så fører vi også for, at der kommer nogle penge til de mange satspuljeinitiativer, som tidligere har måttet hoppe fra tue til tue, uden at vide, hvor pengene skulle komme fra. Nu kan vi sørge for, at de får faste varige bevillinger på finansloven, sådan så deres hjælp til mennesker i misbrug, til hjemløse og andre udsatte grupper, den er sikker på at kunne fortsætte. Det er en lille ting, en stor finanslov, en kæmpe ting for mig.